Hej, velkommen til Kajs kanal. I dag så er jeg nede i en 8. klasse på Viby Friskole. Og jeg kender dem rigtig godt, for jeg har faktisk også haft dem lidt i 6. og 7. klasse. Og i dag skal vi lave noget om før nutid, og det hedder jo perfektum på tysk. Alright, I like what you got there. Let me show you what I got. Check this out. Bring the bass line. Hey yo, shut it down. These brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, never got a roll with ice. Generations caught up, look how things will switch. People they're quick, now they wanna move at the bits. Boy wanna chosen bitch, nah. Cool, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep Hej 8. klasse. Hvis vi kigger på det første heroppe, så har jeg skrevet nutid, det hedder præsens, og så før nutid, det hedder perfektum. Og det er jo let, fordi nutid, det er det, jeg laver lige nu. Jeg taler, jeg sover, jeg spiser, alt muligt af den slags. Derimod perfektum, før nutid, det er jo bare det, jeg har gjort. Jeg har talt i går med min kone, for eksempel. Så perfektum på tysk, det er bare det, I har lavet før i dag. For eksempel, jeg har leget, eller jeg er gået. Og læg mærke til, har eller er, de der hjælpeverber, det er dem, man bruger. Jeg har spist, jeg er gået, osv. Hvis vi går over til verbernes bøjning i før nutid, så kan vi sige, vi tager først nutid. For eksempel, jeg leger, jeg sover, jeg går. Det er nutid. Hvis man så siger, jeg har leget, jeg har sovet, jeg er gået tidlig i dag, så er det jo før lige nu. Og så er det det, der hedder perfektum, før nutid. Og så kan jeg lære jer med det samme. Verberne i før nutid begynder altid med GE, og jeg viser jer nogle eksempler. Og så ender de enten på T eller EN. Så de starter altid med GE, det glemmer jeg aldrig mere, og så ender de enten på T eller EN. Og det er sådan, at de svage, regelmæssige verber ender altid på T. Så de regelmæssige verber, for eksempel at lege, det hedder jo spilen, spielte, gespielt, hvis man slår det op i ordbogen. Det ligner hinanden, så det er regelmæssige verber. Jamen så ender det altid bare på T. Hvis det er et uregelmæssigt at gå, hvis man slår det op, så står der gehen, geng, gegangen. Det ligner jo slet ikke hinanden. Så det er uregelmæssigt verbum, og så ender det bare altid på en. Så det eneste, I skal huske om før nutid, det er faktisk, hvis I bruger et svagt verbum, et regelmæssigt verbum, så ender det på T. Hvis I bruger et stærkt eller uregelmæssigt verbum, så ender de altid på en. Så har jeg lavet et eksempel heroppe. At lege, hvis man slår det op i ordbogen, så vil der stå spilen, spielte, gespielt. Hov! I får jo før nutid foræret. Fordi når I slår det op, så står der jo allerede gespielt i ordbogen. Og det er jo det hedder i før nutid. Hvis vi går ned her. Jeg har leget. Ich habe gespielt. Du hast gespielt. Sie hat gespielt. Wir haben gespielt. Ihr habt gespielt. Sie haben gespielt. Så når I slår ordet op i ordbogen, så står der spilen, spielte, gespielt. Så har I fået det foræret. I behøver ikke engang at huske det. Hvis vi går ned og tager et uregelmæssigt verbum, for eksempel at gå, gehen, geng, gegangen. Hvis I slår det op i ordbogen, så står der gehen, geng, gegangen. Så har I jo allerede fået før nutid foræret. Det er allerede foræret. Og så hedder det jo bare, jeg er gået. Jeg er gået. Ich bin gegangen, du bist gegangen, sie ist gegangen, wir sind gegangen, ihr seid gegangen, sie sind gegangen. Så når I slår verbet op i ordbogen, så kan I med det samme se, det ender på T, og det andet i uregelmæssigt, det ender på en. Ich habe ein Buch gelesen. Ich habe eine Schleife gemacht.
Ich habe gut geschlafen. Ich habe Gitarre gespielt. Wir haben geschaukelt. Og nu vil jeg så spørge drengene, om hvad de har lavet i deres weekend. Og så høre, hvor mange forskellige ting de har lavet. Felix, was hast du in deinem Wochenende gemacht? Ich habe Fußball gespielt. Ich habe auch Fußball gespielt und ich habe viel geschlafen. Ich habe Badminton gespielt. Jeden Montag und ab und zu Samstag und Sonntag. Ah, das ist oft. Louis, was hast du in deinem Wochenende gemacht? Ich habe Gitarre und Computer gespielt. Ah, bist du tüchtig? Was meinst du? Bist du sehr gut? Vielleicht. Ja. Friedrich, was hast du in deinem Wochenende gemacht? Ich bin mit meiner Motocross gefahren. Ich habe den Geburtstag meiner Schwester gefeiert. Wie alt wurde deine Schwester? Sie ist 16. 16 Jahre alt. Ah, 16. Was hast du in deinem Wochenende gemacht? Ich habe nach Internatsschule gesucht. Du hast nach einer Internatsschule gesucht. Ja, okay. Hast du eine Schule gefunden? Nein. Nein, noch nicht. Okay. Elias, was hast du in deinem Wochenende gemacht? Ich habe mit vielen Freunden eine Party gemacht. 3, 2, 1, nu! Woohoo! Ihr habt ein Tor geschossen. Ich habe My Little Pony gespielt. Ich habe Wasser getrunken. Ich habe auch Gitarre gespielt. Esther, was hast du in deinen Ferien gemacht? Ich habe Lakritz gegessen. Ida, was hast du in deinen Ferien gemacht? Ich habe gutes Essen gegessen. Das ist schön. Caroline, was hast du in deinen Ferien gemacht? Ich habe Fußball gespielt. Du hast Fußball gespielt. Bist du gut? Ja. Ja, okay. Elina, was hast du in deinen Ferien gemacht? Ich habe eine gute Küche gegessen. Ein gut Kuchen gegessen. Ah, hast du das Kuchen selbst gemacht? Ja. Ja, was hast du in deinen Ferien gemacht? Ich habe sehr gut geschlafen. Wir haben in Ufes Sofa geschlafen. Oi. Bismillah. Ich habe Rouladen gegessen. Ich habe gepinkelt. Og nu fortsætter jeg med at spørge pigerne. Og jeg kan jo starte med at spørge jer tre. Was habt ihr drei gestern gemacht? Wir haben Pfannkuchen gebacken und wir haben mit Kindern gespielt. Ah, Wir haben Tee getrunken und wir haben Roblox gespielt. oh. Wir haben ein Eichhörnchen gesehen und wir haben Cinebody Family in YouTube gesehen. Ah, liebt ihr Pfannkuchen? Ja. Ja, ich auch. Alright, I like what you got there. Let me show you what I got. Check this out. Bring the bass line. Hey yo, shut it down. Know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side. CJ Ike, never gotta roll with ice. Generations caught up, look how things will switch. People they're quick, now they wanna move at the bits. Boy wanna throw them bitch. Nah, cool, these brothers my guys. Know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side. CJ Ike. Det var jo roulade, der kom op. Altså, hold kæft. Vent, hvad? Hvad er det, jeg skal sige? I kaffe mig en lille pony gespielt. Altså, det er Generations caught up, look how things will switch. People they're quick, now they wanna move at the bits. Boy wanna throw them bitch. Nah, generations caught up.